Vi står nemlig samlet i dag på denne enormt vigtige dag, Arbejdernes Internationale Kampdag den 1. maj. Og jeg vil med min tale forsøge at bringe vores blik tilbage i tiden, dybt forankret i historiens strømninger, for at forstå vores sejre, for at forstå den rejse, vi har været på, men også de udfordringer, vi kigger ind i fremtiden, hvor håb og udfordringer mødes som en uadskillelig enhed. For mere end 100 år siden forenede arbejderne sig i en modstand mod undertrykkelse og uretfærdige arbejdsvilkår. Denne faglige kamp, som vi kender den i dag, voksede ud af den tid, med industrialisering og hårdt arbejde. Og vores solidaritet blev vores stærkeste våben. Fagbevægelsen blev skabt, og vi blev forenet i kampen for retfærdighed og rimelige arbejdsvilkår. Det var en tid, hvor vi lærte, at vores styrke ligger i fællesskabet. Men som historien har vist os, er kampen ikke kun national. Verden ændrer sig, og Europa blev formet af 2 verdenskrige. Efter 2. verdenskrig opstod drømmen om et fredeligt europæisk fællesskab, som en slags løsning for at undgå yderligere blodsudgydelser. Den europæiske union blev grundlagt med målet om fred og økonomisk samarbejde. Arbejderne, og i særdeleshed fagbevægelsen, så fra starten og med god grund på EF-samarbejdet med en vis skepsis. Men der blomstrede dog alligevel gennem tiden et lille håb, både i EF og senere i EU, og med en vej mod bedre vilkår for flere. Gennem årene har EU skabt mulighederne for fri bevægelighed, for øget handel og økonomisk vækst. Men det har bestemt også haft sine skyggesider. Nogle gange synes beslutningstagerne i EU at være fjernt fra almindelige arbejderes hverdag. Og bekymringerne for social retfærdighed og arbejdstagerrettigheder har ikke altid just haft hovedrollen i et liberalt europæisk fællesskab. Men det til trods, så viser historien, og ikke mindst den aktuelle politiske verdenssituation, at netop dette fællesskab er en nødvendighed. For selvom vi har skepsis, og det skal vi have, så ved vi også, at kampene vindes på banen, ikke råbende fra tilskuerpladserne. Kære venner, lad os tage et blik på verdens komplekse lærred, tegnet af vores nutid. Jeg ser for mig et billede, hvor farverne synes at ændre sig i takt med de politiske vinde. Vi kan ikke lukke øjnene for den dramatiske højredrejning, der har udfoldet sig i de senere år. Den tegner et billede, som er enormt uhyggeligt, og ikke kun i fjerne og autokratiske lande, men også lige her i hjertet af Europa. I Tyskland ser vi atter skyggen kastet af nynazister og væksten af ekstreme højre partier, såsom Alternative für Deutschland. Skygger, som kastende en politisk kraft, der bringer med sig en skræmmende cocktail af fremmedhad og et menneskesyn, der sender rystelser igennem vores demokratiske værdier. Vi har været vidner til scener i Polen og Ungarn, hvor borgere har måttet leve med frygten for at miste deres demokrati og deres retssikkerhed, hvor homoseksuelle forbydes og den frie presse hæmmes. En stærk ydre europæisk højrefløj kaster sit dyste skær over vores fælles menneskesyn, skaber en polarisering, som vi ikke kan ignorere. Det er jo næsten surrealistisk, at vi her så mange år efter 2. verdenskrig igen må forholde os til begreber som antisemitisme, og endda reelle, alvorlige, seriøse forslag om deportation af mennesker i Tyskland. Desuden er de politiske konsekvenser af den europæiske højrefløj synlige. Dens liberale pengepolitik tillader asociale tiltag og sætter bremsen for den nødvendige grønne omstilling. Og alt dette alt for ofte alene af hensynet til profit. I en tid præget af polarisering, klimaudfordringer og en global usikkerhed, er det afgørende, at vi forener vores kræfter i det europæiske fællesskab. For historien har jo netop lært os, at sejrene opnås igennem fællesskabet. For vi står lige nu over for trusler udefra, der kan underminere vores frihed, vores demokrati, kan true vores infrastruktur og menneskerettigheder. Derfor er blandt andet støtten til Ukraine ikke kun en handling af solidaritet, men en fundamental nødvendighed, uanset hvor lang tid konflikten måtte vare. Vi skal bryde fri af afhængigheden af russisk olie og gas,
og lad vores vision strække sig mod en fremtid helt uden fossile brændsler. For den grønne omstilling er ikke blot ønskværdig. Den er et uomtvisteligt nødvendighed, og vi må handle hurtigere end nogensinde før. Og grunden til, at jeg står her i dag og snakker om klima, det er, at vores skridt imod en bæredygtig fremtid skal være bevidste og sociale, så ingen bliver efterladt på perronen. For klimakampen og den nødvendige grønne omstilling er nemlig også fagbevægelsens kamp. Vi skal stræbe efter, at det er sikkert og trygt at gå på arbejde på en hvilken som helst dansk eller europæisk arbejdsplads. Ingen skal leve med bekymringer om arbejdsskader, om arbejdsrelaterede sygdomme eller nedslidning. Lad os arbejde hårdt for at sikre, at medlemslandene i EU rent faktisk overholder arbejdsmiljølovgivningerne, så det bliver umuligt at konkurrere på dårlige arbejdsmiljø. Og for den sags skyld, så den grønne omstilling ikke alene bliver betalt med arbejderens løn, sved og blod. Sammen kan vi forme en fremtid, der ikke blot er bæredygtig, men også retfærdig og sikker for alle. Vi må ikke glemme, at vores kamp gennem tiden har taget os til det punkt, hvor vi netop står i dag. Men vores udfordringer er også blevet mere komplekse i takt med globalisering og øget international konkurrence. I dag ser vi ind i et dansk samfund, hvor vores stærke sammenhængskraft via vores danske arbejdsmarkedsmodel er truet, og det er mere end nogensinde før. Jeg ønsker mig derfor et Europa, som skaber en større gennemsigtighed, og med indførsel af strenge krav til sociale klausuler, værner imod social dumping og mod atypiske ansættelsesformer. Men hvorfor er det, jeg nævner EU så meget nu, på denne 1. maj? Nu siger jeg om godt en måned, den 9. juni, er der valg til Europaparlamentet. Og det er afgørende for mig, at vi får italesat konsekvenserne af de beslutninger, vi tager i stemmeboksen. Medlemskabet af EU bringer med sig både fordele og ulemper. Men vores stemmer kan forme den retning, EU tager i fremtiden. Derfor kan vores stemme også have en afgørende betydning for vores fælles kamp som fagbevægelse. De positive forandringer, som fælles standarder og arbejdsmarkedsintegration, har gennem tiden styrket vores position som arbejdere. Men samtidig har nogle politikker ført til øget usikkerhed og sociale forskelle. Mens endnu andre forordninger, især for EU-direktiverne, truer den danske model. Tænk blot på mindstelønsdirektivet. Vi skal derfor sikre balancen i EU's lovgivning, så vores danske model ikke mister sin integritet. For den danske model virker. Vi har verdens fredeligste og mest konkurrencedygtige arbejdsmarked. Og det er endda vores lønninger og vores arbejdstid til trods. Dette skyldes ene og alene vores gode organiserede kolleger, vores fælles fagkamp og samarbejdet med de organiserede arbejdsgivere. Og sådan skal det blive ved. I en del år har jeg både som paramediciner her i området og som fungerende fællestillidsmand selv set, hvad fællesskab kan flytte. Men jeg har også oplevet både positive og negative konsekvenser af EU's arbejdsmarkedspolitik. Og det er konsekvensen heraf, at jeg ønsker at tage den kamp med ind i hjertet af Europas beslutningsproces. Jeg har nemlig gennem årene set vigtigheden af, at vi står op for hinanden. At vi står op for det, vi tror på. I kampen mod ulighed, undertrykkelse og uretfærdighed. Jeg forpligter mig derfor til at prioritere menneskers velfærd og bæredygtighed over profit og grådighed. Netop derfor er jeg kandidat til valget om en måned. Vi må i fællesskab arbejde for at sikre, at vores stemmer ikke kun bliver hørt, men også, at vi formår at skabe reelle forandringer. Så kammerater, lad os bruge denne 1. maj til at mindes vores fælles fortid, på at fejre vores sejre, og forstå de udfordringer, vi kigger i fremtiden. Lad os se mod fremtiden med mod og beslutsomhed, og bruge vores aktive deltagelse i EU-valget om en måned, som et vigtigt redskab til at forme en retfærdig og inkluderende fremtid for alle. Tusind tak for ordet, kære venner. Lad kampen fortsætte. Ikke kun i dag, men hver eneste dag. God 1. maj.